Tude, og jeg ved ikke, om vi stadig kan høre det. Vi kan høre masser af tuden, ja. Jeg kan desværre ikke se færgen her, hvor jeg står lige nu. Der er rigtig mange folk hen ved kanten her på færgen. Men det kan være, at det er fordi, den er simpelthen ved på vej ned. At der bliver i hvert fald filmet hæftigt. Jeg kan i hvert fald se nu, hælder den kraftigt herfra. Så nu går der ikke mange minutter før, end at MF Evsund ligger på bunden af Svendborgsund. Hvad siger du? Jeg siger, det går super stærkt lige nu. Det er jo helt vildt at se, hvor de havde ret, ikke? At det er sådan en kritisk grænse, så går det altså bare lynhurtigt med at gå under. Jeg kan se, at der er nogen, der både fyrer forskellige ting af derude. Nu er det stort set væk allerede. Det går jo vanvittigt hurtigt. Og man kan se, hvordan luften bliver presset op igennem de skud, der kommer op af vandet der. De sidste luftlommer, der blev presset ud af vraget. Så, og nu ser det ud som om MF Evsund er historie. Ja, i hvert fald på overfladen. Ikke? Det er fantastisk.